børneloppen med genbrug. Det betyder, at tingene kan bruges igen. Så flytter tingene hjem til nogle andre børn. Store børn og melembørn og lille børn. Man kan købe mange gode ting. Så mange ting kan man købe i børneloppen. Vi har købt en solhat og med nogle fodboldstøvler. Vi har skruet mange mål. Alt mit tøj er fra børneloppen. Min mor spurgte, om der var noget legetøj, jeg ikke brugte mere. Og så vendte jeg en klapvogn og en dukke, fordi jeg har mange dukker derhjemme og 2 klapvogne. Altså, når det er, at vi ikke kan passe så sælger vi det. Vi både køber og sælger i børneloppen, men min mor køber mest. Og der er et helt legerum, man kan lege i. Nu kan jeg komme til at købe noget. Det er en sej butik. Det er mega hyggeligt i børneloppen.